USA har kongressen travlt. De folkevalgte har frem til nytårsnat til at få statens budget for næste år til at nå sammen. Men der er steder i USA, hvor man skal lede længe efter krisen. De har nemlig olie, og den nærmest pipler op ad jorden. Et af de glade steder er North Dakota. Der blomstrer Amerika, og der mangler man arbejdskraft. De kalder det allerede Nordamerikas Saudi-Arabien, for North Dakota er et sandt olieeventyr. Da Gilbertson og hans familie kom her til oliestaten for 3 år siden fra Minneapolis, der havde de opgivet at finde et job. We were living in the Minneapolis area and living paycheck to paycheck. I dag arbejder både Doug Gilbertson og hans kone for et olieselskab og tjener gode penge. I was making between 15 and 20 an hour in the cities. I'm making between 30 and 35 an hour here. So double. Så nu har de pludselig råd til at leve et helt almindeligt familieliv uden bekymringer. We are able to put the daughter in college and I'm able to do hunting trips and we're able to go as a family and see more stuff in the US. Den lille olieby Stanley syner måske ikke af rigdom, men gadebilledet er præget af regulære millionærer. For de landmænd, der ejer den olierige jord, får hver måned en check fra olieselskaberne på mindst 300.000 kroner, uden at røre en finger. The dollars keep coming in, keeps us out of going to the Middle East for oil. If we become oil independent over here, it's a good thing, no matter what. Den gennemsnitlige indkomst i North Dakota er fordoblet i de sidste 5 år. Det samme er indbyggertallet. North Dakota er på alle måder modsætningen til resten af USA. Her mangler de arbejdskraft, og de mangler billige boliger. Huspriserne er steget med 330% på 3 år. Derfor er de i fuld gang med at bygge mobile hytter som dem her, hvor folk kan bo. Andre bor på få kvadratmeter i byens trailerpark. It's hard to find anything to live, you know, where to live up here, but at the same time you can find them, but it's expensive, really expensive. Louis Rohrer og Wendy Sekura kørte deres van fra sydstaten Louisiana her til det kolde nord for et halvt år siden. That's the oil boom. That's why we came. Louis Rohrer mistede sit arbejde efter olieudslippet i den meksikanske bugt. I dag har han igen job til en meget bedre betaling. The money's here, you know, it's easier to go where it's at instead of try to make it at home when there is none. Og derfor er staten i det høje nord pludselig blevet stedet, hvor man kan udleve den berømte drøm. Making lots of money. That is the American dream. Den drøm, der har trange kår andre steder i USA. Og det internationale energiagentur vurderer, at USA allerede om 5 år vil være verdens største olieproducent og dermed overhale Saudi-Arabien.